Hej, vent! Så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vægt, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig, uanset hvilket stjernetegn du har, at se dit måne- og ascendanttegn, fordi i nogle måneder vil de altså resonere bedre på dig. Når det så er sagt, så inden vi går i gang, så vil jeg lige sige tusind tak for al den støtte, der har været til mig. Jeg har haft 21.000 besøgende her i oktober måned, hvilket er virkelig overvældende. Jeg har først årsdag 1. december, så har jeg været i gang med det her i et år. Og det er jo helt ud over alle forventninger, så tusind tak for dig. Det er rigtig vigtigt for mig at sige. Jeg har også valgt at gøre tingene på en lidt anderledes måde i den her måned. Jeg kan jo godt lide at udfordre mig selv, så jeg har fundet min Green Witch tarotkort frem. Det er første gang, at jeg bruger dem, så hvis jeg er lidt længere tid om tolkningen, så er det altså derfor. Udover det, så har vi altså også fat i Lenormand, Gyldne Drømme tarot. Jeg synes, jeg er ikke så god til at få dem brugt, men de er så smukke, så de skal altså fremvises i dag. Og så får du som altid en krystal fra Dawn Ritual til, hvad for en krystal, der kan hjælpe dig i den her måned, og nogle budskaber fra livets visdom. Ja, men lad os komme i gang, fordi jeg har trukket mange kort, så det her det bliver en lang video. Det første, jeg har lyst til at sige til dig, kære vægt, det er, at det har altså været en svær periode for dig. 10 stave handler om det her med, at det føles som om alt bare op ad bakke. Man kæmper, man knokler, man slider med næb og klør for at holde hovedet over vandet. Og oven i købet så med en kæmpe bagage. Altså det her med, at livet bare føles lidt tungt. Det er lidt svært at komme fremad. Man står op, og man gør det, man skal, men man synes ikke, der er skide meget ved det. Det positive ved, at vi har de 10 stave i starten af oplægget, er, at det er det er den her afslutning, du er i gang med. Du har været i en udviklingsfase, og nu begynder det her hårde slæb. Alt det her hårde arbejde, du har knoklet med de sidste par måneder, det begynder altså at betale sig. Tingene begynder at falde på plads her i november måned. Så overordnet bliver det altså en rigtig positiv måned for dig, kære vægt. Og vi har altså den her kvinde, som går og samler pinden op, eller stave op, fordi hun skal herop på toppen for at lave et stort bål. Og hun har altså hjælp at hente. Der er et lille æren hernede, som rigtig gerne vil hjælpe hende på den her vej. Så husk at tage imod den hjælp, der kommer til dig, også selvom det er uventet. Fordi man må sige, at det er uventet, når det kommer fra et æren af. Og tier, vi kan godt lide tier, fordi tier er en afslutning. Og hvor der er en afslutning, er der altid en ny begyndelse, og der er mange nye begyndelser for dig, kære vægt, her i november måned. Det næste kort, du har fået, det er Stavenes Page. Stavenes Page, han kaster magi med hans tryllestav. Du kan se, at han står i haven, og det kaster det her magi hen over den her tjørnebusk, tror jeg, det er. Så det her med, at du virkelig har knoklet for tingene, så tager du altså her en beslutning om, at du er nødt til at foretage nogle ændringer, fordi det er ikke rart at skal blive ved med at knokle bare for at overleve. Altså det her med at der ikke rigtig er glæde ved noget, og der er ikke rigtig så meget glæde, når vi har det her kort, så er det altså svært. Det er svært at bevæge sig fremad, at man gør det af nød.
men ikke så meget af lyst. Så tingene vender altså for dig her i november måned. Du begynder selv at finde lidt tryllerier frem og finde de magiske sider frem, fordi der er noget, du virkelig ønsker dig. I øvrigt, så synes jeg faktisk, den her dreng, han ligner ham Peter fra Peter Plys af, og det kunne godt ligne æseldyret. Nå, men det, og det er måske i virkeligheden også bare, fordi det foregår ude på Bøgelandet, det her kort, at det er det, jeg kommer til at tænke på. Så måske i virkeligheden, at du bliver lidt mere barnlig, eller kommer til at finde dine barnlige sider frem. Og det er positivt ment, når jeg siger sådan. Fordi, hvad hedder det, i forhold til mig selv, der har jeg i hvert fald et rigtig godt forhold til Peter Plys, altså, og han kan da virkelig få smilet frem på en. Så du begynder altså at blive gladere. Du begynder altså at se lyset for enden af tunnelen, og tingene begynder altså langsomt at køre den rigtige vej for dig. Det næste kort, du har fået, det er Knight of Wands, og det er stavenes knægt, og det har du fået på hovedet. Normalt læser jeg ikke kortene på hovedet, men nu vender jeg tingene lidt omvendt i den her måneds læsning. Så hvad hedder det? Så du har altså lidt modstand. Du har altså lidt modstand på den her fremdrift. Hvis jeg lige vender kortet, så du bedre kan se det, så handler det altså om, at den her prins, som i det her tilfælde er en kvinde, der sidder på sin hest, som er på vej frem. Og hvad står der på det der kort, der står village? Så hun har altså et mål. Og i det her tilfælde, der handler det altså om, fordi kortet er blevet trukket sådan her, så handler det altså om, at du er altså lidt blokeret for at nå i mål. Du er altså lidt blokeret for at bevæge dig fremad. Du ønsker fremdrift, men du kan ikke rigtig få hesten i trav. Du kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er for en knap, du skal trykke på, for at tingene begynder at glide. Så det kommer altså til at gå lidt langsomt i starten af november måned, men ved, at du er på rette spor, og tingene begynder altså at køre for dig her i november måned. Og det siger jeg altså af flere årsager, men det er altså lidt svært. Det er lidt svært, fordi de syv, nu skal jeg lige være sikker på, at det er rigtigt, hvad jeg siger, ja, de syv mønter, som du også har fået på hovedet, handler om mange muligheder. Så du kan ikke rigtig se mulighederne frem. Du kan ikke rigtig se den her, hvordan skal du komme fremad? Hvordan skal du komme hen til den der village, den her landsby? Og de her muligheder, der er foran dig, du ser dem simpelthen ikke. Du enten så lukker du øjnene for de muligheder, der er både arbejdsmæssigt, men også i forhold til at din videreudvikling. Og ofte, når vi har de her blokeringer, så handler det altså om, hvad der foregår heroppe. Så jeg har altså også lyst til at sige til dig, jo mere magi du kaster med din tryllestav, jo mere magi du tror på dig selv, jo mere du manifesterer, at du vil altså fremad her i livet, jo hurtigere kommer det til at gå her i november måned. Men der er altså lidt blokeringer stadigvæk, og det er også fordi, det har været en svær tid for dig. Det har været svært, det har været op ad bakke, og nu er det altså på tide, at du giver slip og lader det nye komme ind, for der er nyt på vej. Fordi du har fået stavenes S, og stavenes S kommer med en ny begyndelse, en helt ny start i dit liv, noget nyt, der blomstrer, noget nyt, der giver vitalitet og modningsprocesser. Vi har kirsebærne her, hvem kan ikke lide kirsebær, og særligt når de er dejlige, modne, og det er de her, de er lige klar til at plukke og spise. Så der er i den grad nyheder på vej til dig, og så kommer fuglen ind fra venstre af, så udover der er nyheder, så er der altså også nogen, der har noget budskaber til dig. Det kan være en gammel ven tager kontakt til dig på Facebook, eller det kan være, at du får en indbydelse til en festlig begivenhed, men der er i hvert fald nogen, der kommer med noget positivt
der påvirker dit liv i positiv grad. Og prøv at se, hvordan solen er ved at bryde igennem de her lidt mørke skyer, så tingene begynder altså virkelig at tage en drejning til det bedre for dig her i november måned. Så tro på det, og bliv ved med at tro på dig selv, for du har knoklet, og ved, at nu begynder det altså at vende for dig, og nu begynder solen at skinne på dig. Du har i dit bundkort fået stavenes konge, og stavenes konge, han sidder inde i sin stue og nyder varmen fra brændeovnen og har den her, hvad hedder det, lidt okker gule farvede kjole på. Og han er vældig glad. Og der er også en kat eller en hund hernede for enden af hans fødder, som han smiler kærligt ned på. Så du vil med al sandsynlighed have god gavn til at læse lidt af til dine dyr, hvis du har nogle kæledyr derhjemme. Eller også så må du bruge din venners kæledyr til at læse af på. Brændeovnen symboliserer den her varme, som der altså begynder at brede sig inde i dig. Når vi har brændeovnen fortæller, at endelig kommer der ild i pejsen, endelig begynder du at blive varmet indenfra, fordi at kongen her, han sidder altså på sin trone inde i hans slot, i hans safe room, så nu begynder du altså at kunne føle dig tryg og sikker igen, men det har godt nok også været op ad bakke for dig i den sidste periode, kære vægt. Det næste kort, du har fået, det er fem svær. Og normalt handler fem svær om en konflikt, men i det her tilfælde, der ser jeg altså en forsoning. Vi har de her to mænd, og manden, der står her, han er ved at lægge hans svær frem på bordet. Så det er en svær situation, der gør, at nu er vi nødt til at lægge kortene på bordet. Vi er nødt til at tale om de ting, som der sker. Så måske, at du har en seriøs snak med din arbejdsgiver, med din ansatte. Måske du har en seriøs snak med din bedre halvdel, eller din teenage-datter eller søn derhjemme. Men det er i hvert fald på tide, at der bliver, at sandheden kommer op til overfladen, og vi får talt om det, som der konflikter inde i os. For når vi har svært, så er det ofte noget, der handler om at være svært. Det handler om den måde, vi tænker på, den måde, vi kommunikerer på. Og her der bliver alt altså lagt op og bliver talt i det fri. Og jeg har trukket et ekstra kort på det, for at se, hvad det handler om. Og umiddelbart har jeg altså lyst til at sige, at det altså handler omkring en udviklingspotentiale. Vi har bærernes S godt nok på hovedet. Så stadigvæk det her med, at der er modgang i den her nye begyndelse, der skal til at ske for dig. Men du har brug for den her nye begyndelse. Og for den her nye begyndelse kan gå i gang, så er du altså nødt til at tage snakken op. Når det så er sagt, så har jeg trukket nogle kort, og du har fået træet nummer 5, som handler om visdom. Det handler om at være grounded, det handler om overflod, kærlighed, det handler om det her med at være videnbegærlig, at der sker vækst i ens liv. Så der, og vi har regnbuen, der går igennem træet, og for enden af regnbuen er der altså en pose guld. Så det skal ikke undre mig, hvis det er sådan, at du spiller i lotto og vinder en gevinst. Det behøver altså ikke at være den store gevinst, men at du vinder en gevinst. Eller spiller et skrabelod, eller hvad du spiller, men at der simpelthen kommer nogle penge ind på den konto. Og det er næsten en cirkel. Man kan næsten få se, hvordan den her regnbue går helt rundt i en ring. Så tingene er altså også ved at afslutte. Den her cyklus er altså ved at afslutte. Og nu begynder de nye ting at ske. Og vi har i øvrigt fuglene også op i træet, så der er altså, der er virkelig også vækst i forhold til din,
dine venner og dit netværk, det spirer i den grad her i november måned. Det næste kort, du har fået, det er 13, som er barnet. Det her legesyge barn, som ikke er kritisk, tænker ikke ligesom et voksen menneske gør. De tager bare legetøjet op, og så begynder de bare at lege. Så jeg har altså lyst til at opfordre dig til at lege noget mere i november måned. Vær lidt fjollet. Begynd eventuelt julen før tid. Smid på med nissekostymet, eller hvad hedder det? Klæder ud som en alf, eller ud og klatre i træer, eller find cyklen frem og cykle en lang tur. Jamen, whatever that works, skulle jeg til at sige, men frem med de legesyge. Den legesyge side af dig, fordi der bliver du altså også boostet i forhold til dit selvværd. Og så begynder alle idéerne at tække ind på kontoen, så sidder du derude og er ved at skrive en roman eller en bog eller et projekt, og du simpelthen ikke kan komme i gang, så er det altså med at finde den legesyge side frem, fordi der får du altså dine kreative idéer fra. Så der er ikke noget, der hedder spildt tid, det hedder vundet tid. Når vi har fiskene nummer 34, så handler det om, at nogle gange der er du nødt til at dykke helt til bunds for at finde rigdommen, for at få overflået. Det her det er det store forretningskort. Det er det gode forretningsforbindelser, det gode venskaber, det er det gode relationer, det er positivitet, men det er også hvad hedder det, vækst på et højt plan. Og nogle gange er vi altså bare nødt til at dykke helt ned til bunden af havet, hvor der er mørkt, eller hvor der er lidt koldt, for at vi kan se tingene i et andet perspektiv. Så selvom det føles lidt tungt periodevis her i november måned, så er der i den grad overflodet på vej til dig. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig. Du har fået intuition, som handler om, at du skal stole på din intuition og mærke efter, hvad der føles rigtigt for dig. Så har du fået venskaber med dyr. Kæmp for alle dyr. Og det handler egentlig bare om, at du med al sandsynlighed kommer til at gøre en god gerning for et dyr her i november måned. Drømme. Lyt til dine drømme. Din drømme forsøger at kommunikere med dig og vil gerne have, at du skal være særlig opmærksom på nogle ting i dit liv. Så skriv eventuelt dine drømme ned eller tal ind i en diktafon på din mobiltelefon, mens at du vågner, så du husker de her drømme, hvis det er for besværligt for dig at skrive dem ned. Men dine drømme forsøger altså at sige noget til dig, så lyt til dem og kom eventuelt til mig, så skal jeg hjælpe dig med at få dem tydet. Penge, at finde en vej til overflådet, så apropos det her med, at jeg sagde, at der var økonomi på vej, nu kan jeg ikke engang huske, hvad det var for et kort, jeg havde fat i, men der er altså virkelig penge på vej til dig. Og når jeg siger penge, så behøver det altså ikke at være store mængder, men der er altså en lille smule ekstra på vej til dig her i november måned. Så har vi kreative underværker. Følg din videnskab. Så jeg har altså også lyst til at sige til dig, få nu gang i den her kreativitet. Få nu gang i dine barnlige sider, for der er altså der er virkelig smæk på her i november måned, og du kan virkelig udvikle mirakler, hvis ellers jeg kunne tale. Og så har du fået potentiale. Tænk stort om din fremtid. Så simpelthen tænk større, end du plejer. Tænk ud af boksen og gør tingene på en anden måde, end du plejer. Det sidste kort, jeg har til dig i den her omgang, kære vægt, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i november måned. Og du har fået en apohylit, forøget støtte, dit positive fokus og din villighed til at modtage har åbnet døren til en overflod af hjælp og muligheder. En overflod af hjælp og muligheder. Ja,
Sikke nogle fantastiske kort, og sikke en fantastisk måned, det bliver for dig, kære vægt. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk november måned. Tak fordi, at du deler, liker og kommenterer min opslag. Det betyder alverden for mig. Og tak for din støtte. Og så følg endelig med her på siden, fordi 1. december, der har jeg årsdag, så der skal vi altså fejre. Så hold øje, det er aldrig til at vide, hvad jeg kan finde på. Vi ses den 1. december. Ha' det godt. Hej!